i går og i dag, så kan hobbyer altså være rigtig mange ting. Det kan både være at spille på ting fra klasseværelset, eller spille på flasker, samle på gamle ting, men det kan faktisk også være dans. Og jeg har fået besøg af 2 gutter, som jeg har glædet mig rigtig meget til at snakke med i dag. Det hedder Mathias og Sebastian. Velkommen til Vigtigt til dem derhjemme. Hey. Sebastian, vil du ikke lige starte med at fortælle mig, hvad det er, I laver i jeres fritid? Jo, vi danser det, som hedder jumpstyle, Ja. som er en undergrundsdans, som stammer fra Belgien og Holland. Hvordan kom I i gang med at danse det, Sebastian? Jamen, det hele startede med, at vi godt kunne lide den musik, vi dansede til, som der hedder hardstyle. Men vi manglede noget, vi manglede sådan at kunne danse til den musik. Ja. Og så fandt vi ud af på YouTube, at der var noget, der hed jumpstyle. Og så gik vi ellers bare i gang med at lære trinene af andre videoer. Ja? Ja. Hvor lang tid har I danset? Jeg har danset i 1,5 år. Ja. Ja. Hvad med dig, Sebastian? Og næsten 4 år. Hvorfor startede du? Jamen, som sagt, på grund af musikken, så havde jeg bare brug for at kunne fyre alle mine kræfter til den der musik der, fordi jeg bare elskede den. Og nu har vi hørt rigtig meget om den musik. I har jo taget noget af musikken med, og hvad er det, det hedder noget helt bestemt? Men det hedder hardstyle. Det hedder hardstyle, og vi skal lige høre en lille bid af det her. Altså noget, der går lige i knytnæven, som man siger. Ja. Eller hvad? Det er rigtigt nok. Ej, jeg kan godt mærke, at man bliver sådan lidt danseagtig. Hvad siger jeres venner til, at I danser til sådan noget musik her? Jamen, altså mine venner, de i starten var lidt skeptiske, måske lidt kritiske, men... Hvorfor var det det, tror du? Jamen, de synes måske, det var lidt underligt, og det hele, det var bare noget... De har ikke set det før. Nej. Men nu har jeg danset 4 år, så de accepterer det, og nogen synes også, det er fedt og sådan noget. Nu sagde Mathias lige før, at I mødes med nogle af de andre i Danmark, der danser den her dans. Hvad laver I så, når I mødes? Vi øver og hører musikken, som er hardstyle der, som Mathias har fortalt, og bare hygger os. Ja. Hvordan øver man sig i jumpstyle? Jamen, enten så finder du på dine egne tricks, eller trin, eller også så kan du gå på YouTube og se andre, og så efterligne lidt dem. Så, Hvor er I henne, når I øver? Jamen, det kan være ude i ens have, det kan være inde i midten af København på Strøget, eller hvor man ellers har lyst til at være. Så det er faktisk kun fantasien, der sætter grænser. Drenge, jeg tror ikke, at vi kan holde spændingen længere. Vi skal se noget jumpstyle til noget hardstyle musik. Det er Jumping Matti og Cæsar, er det ikke det, I kalder jer selv? For drengene her er jo faktisk nogle af landets allerbedste jumpstyler. Så mine damer og herrer, det er med stolthed i stemmen, at jeg byder rigtig hjertelig velkommen til Jumping Styling Matti og Cæsar. Kom her en gang, gutter. Jesus Kristus, hvor går det stærkt. Hvad siger jeres forældre, når I sådan skruer op for bassen og går gurke ind på værelsen? Jamen, shit. Det er hårdt. Jamen, ja, det er meget hårdt. I starten, der kunne de ikke så godt lide det, men de har bare vendt sig til det. Okay, men det er jo også jeres værelse, kan man sige. Drenge, kan I ikke lære mig et par tricks? Det kan godt finde ud af. Hvis jeg får en mand på hver side, kan du ikke holde den her? Eller jeg skal nok, du kan holde den. Yes. Hvad skal jeg gøre?
Jamen, vi starter med at tage benet, eller højre fod 2 gange frem. Ja. Yes. Og så skifter du ben. Ja. Og så tager du benet tilbage. Ja. Og ned. Yes. Så bare igen. Prøv, der står en abe og griner derude. Jukes, kom ind, og du skal ikke stå og grine af mig. Skal du selv være med? Okay. Yeah! Wow. Jesus Kristus, det er Jeg hårdt. tror Hvad siger heller, drenge? at vi skal overlade det til dem. Måske lidt øvelse, tror jeg. Okay. Ved I hvad, I får lov til at danse videre. Hvor kan man se mere om jumpstyle hen, Mathias? Jamen, det kan I på YouTube, hvis I søger på enten Jumping Maddie eller Cesar. Okay, jamen gør det. Det er en opfordring herfra. Dans I bare videre, drenge. Tusind tak, fordi I kom. Programmet er ved at være slut. Jukes er fuldstændig smadret. Nej, det er meget hårdt. Vil du ikke fortælle, hvad dagens spørgsmål er? Jo, det er, at du skal gå ind på nettet og svare på, hvilken dans det lige var, vi stod og klovnede os i, og de stod og brillerede i. Og du skal sende dit svar til dr.dk/ramachan, og så kan du vinde denne flotte t-shirt. Ja, så kan du meget vel blive vinderen af den. Og det er altså også inde på den hjemmeside, at du kan uploade billeder til os. I næste uge er vi i Silkeborg, og kommer du fra Silkeborg, tag et billede af det sted, som du bedst kan lide fra din by. Send det ind til os, så kan meget vel være, det bliver vist i fjernsynet. Nu synes jeg, vi skal danse videre herindefra, mens vi vinker farvel. Lad os danse! Hvor med noget jumpstyle? Come on!